43-årige Jørgen Hansen fra Korsør tilhørte en lang række over den danske rallyelite og vandt et utal af internationale løb. For 5 år siden holdt han op, og nu kommer Opel Mantaen kun ud af garagen 1 gang om året til rallysprint her i Kalundborg. Jeg er jo egentlig holdt op med at køre rally som sådan, og det her det er for måske at bevise over for mig selv og alle andre, at jeg stadigvæk kunne være med, hvis jeg ville bruge tiden og al den tankevirksomhed og finde sponsorer osv., men det kan jeg på grund af min forretning ikke se tid til mere. Så nu nøjes jeg med det her som en hyggelig lørdag. Rallysprint bliver kørt med enkeltstart på en rundbane. Og det går ud på, hvem der kan køre hurtigst sammenlagt i 3 ud af 4 heat. De foregående 3 år er Jørgen Hansen blevet nummer 3 i konkurrencen med de bedste danske rallykørere. Mortensen i Ford Escort Cosworth kører her i mål som den samlede vinder af årets rallysprint. Jørgen Hansens Opel Manta var for tung i regnvejret til at true Jan Mortensens første plads. Jeg er måske selv lige så forundret som alle andre over, at man kan komme 1 gang om året og så følge med kanonerne stadigvæk. Her kører han i mål på en hederlig 8. plads af de 70 startende.